Hej og velkommen til Wicked Mantis kanal. Her skal vi spille Super Mario All Stars. Altså ikke Super Mario 3D All Stars. Den gamle klassisk All Stars med fire forskellige spil. Og jeg tænkte mig at gennemføre dem alle. Og lad os gå i gang. Og det er Super Mario All Stars, vi skal spille. Så lad os gå i gang. Og det er det første Super Mario, vi skal spille. Det her det er en remake af den klassiske spil. Og det er her, vi skal igennem alle de her baner og spil, så lad os gå i gang. Jeps. Og det er bane 1, verden 1 er bane 1, så lad os gå i gang. Jeg skal lige huske, hvordan controlleren virker. Det er lidt sådan lidt... forsinkelse i spillet. Jeg skal lige vende mig til det igen, fordi det er ikke ligesom det vi har i dag, hvor præstationen, når man trykker, er helt nøjagtig. Det her, det er sådan lidt forsinkelse i det. Jeg prøver at gå igennem banen så hurtigt som muligt, og samtidig samle på så mange mønter som muligt. Nu gjorde jeg det ikke så godt. Vi er allerede igennem den første bane her. Sådan. Og lad os se, vi fik nogle fyrkeri. Det gjorde vi så ikke. Fordi vi vidste tog skade og sådan ting. Og vi var lidt langsomme i banen. Og jeg spillede det her som barn. Jeg fik lært rigtig mange ting. Jeg spillede med sådan nogle vietnamesiske familie, og de lærte mig at spille Nintendo. Jeg var rigtig dårlig til det her, og det er faktisk en lille smule stadigvæk, men jeg er blevet bedre igennem årene, og man kan sige, at det her det er faktisk et lille nostalgi for mig, fordi jeg har ikke spillet det her ret lang tid, så... meget. Jeg er ikke den helt bedste til at spille. Men nogle ting kan jeg faktisk godt huske. Vi skal i hvert fald herned. Hvis jeg husker rigtigt, yes. Og vi skal lige samle nogle mønter her. Og jeg viser også nogle tips og tricks her, hvad man kan gøre. Og i denne her er der en blok fuld af mønter. Så... Og lad os se. Yes. Oh nej! Jeg faldt ned. Måske skulle jeg have lidt mere fart på. Men hvad det positive er, vi kan gå ned og få mønterne igen. Og få nogle point. Og jeg tog så ikke... Vi tager lige superfart her, og vi hopper lige heroppe, og vi hopper. Og hvis man fortsætter herover, så kan man springe nogle baner over. 2, 3 og 4 kan du vælge, man heroppe, tror det er. Og sidst faldt jeg ned en gang dernede. Det var ikke så smart, da jeg skulle demonstrere. Så det er faktisk min anden rundetur, det her, hvor lyden ikke kom på. Og nu er vi her igen, og vi gennemførte det. Så det giver mig en nostalgi at spille det her igen, og jeg må sige, at det har været rart at begynde det her igen. Så nu...
Jeg var lige ved at trykke på den forkerte knap her. Ja. Jeg er ikke en speedrunner, så man kan sige, at jeg er lidt rusten. Meget rusten. Sådan lidt. Uaj! Der var nogle gumba, så hvis vi lige skulle igennem, og her har vi en svamp. Vi kan lige snuppe her, og vi tager lige nogle mønter. Ah, hvor er jeg dårlig til det her. Men sådan, det var bedre. Åh, der har vi flyvende gumbas. Boom! Og vi tog lige to på en gang. Sådan. Det var rigtig godt. Nej, det var forkert, fordi jeg trykkede faktisk løb hurtigt. Og vi skal op og mødes med Bowser, vores første boss battle. Og det her skulle være okay nemt. Den tager jeg ikke, fordi der er ingen grund til at tage den, når man ikke kommer rigtig til at skyde med med noget her rigtigt. Hvis jeg husker rigtigt. Der er ikke rigtig nogen udfordring i det her. Udover de her. Sådan. Og så blev det affyret. Jeg tænkte nok. Så vi skal lige passe lidt på her. Yeah! Vi fik den! Og lad os se, er det vores prinsesse i den her? Tak, Mario. Men vores prinsesse er et andet slot. Nej, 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 nej. Ja. Og så har vi gennemført den, og jeg ser frem til at spille to, verden 2 til bane 1. Og se om jeg klarer det okay godt der. Så vi ses. Hej hej.